Ved I hvad vi gør lige? Gutter, kom lige. Ibber. Der er langt fra HIK's træningsbaner i Gentofte til mægtige Manchester United. Men den her står begge steder. Prøv at se, I skal gøre sådan her, dreng. Vi tager den lidt højere. Når Wayne Rooney løber rundt på træningsanlægget Carrington i Manchester, kan han, ligesom drengespillerne i Hellerup, få hjælp af en såkaldt M-station. Den skaber jo nogle realistiske situationer i forhold til spillet. Altså man kan time sine afleveringer, så de bliver høje, så de går til brystet, til låret. Og så er den jo et rigtig godt redskab til gentagelser. Vi ved jo alle sammen, hvor vigtigt det er med gentagelser i sport, og man bliver trænet i at stå og sparke op, om det så er en dør eller en trampolin som den her, jamen altså, at den kommer tilbage, og man derefter kan lave nogle forskellige tekniske ting. Og der er den fantastisk, fordi rebounden er så god og så dynamisk. Men Per, det her, det ligner jo, altså for mig at se, det ser jo teknisk ud, men det ligner også lidt sådan sjov og ballade. Skal der ikke noget hård disciplin indover også? Jo, men det kan du jo tilføre som træner. Altså, jeg synes, noget af det, der er rigtig godt ved trampolinen her, det er jo, at man får lyst til at lave nogle lege og være kreativ omkring den. Og de gange, vi har brugt den, for eksempel, så finder de selv på nogle regler for, hvordan den skal bruges på alle mulige måder. Hvordan man hætter, hvordan man sparker, og hvornår man ryger ud, og hvornår man ryger ind i spillet igen. 26, 27. Et nyt træningsredskab skal skabe bedre fodboldspillere i Odder. Og det nye redskab, det er så godt, at selv den tidligere AGF-træner Hans Petersen er begejstret. Det er fedt at bruge. Man lærer at placere bolden. U14 fodbolddrengene fra Odder IGF træner i dag for kun anden gang med deres helt nye hjælpetræner, M-Station. Og begejstringen er stor. Jamen, den er sgu meget fin. Du har et træningsredskab, som du kan bruge for dig selv og øve dig på. De nye redskaber virker lidt som en mur, og så alligevel ikke. De er slet ikke det samme som en mur derhjemme. Den kommer på en helt anden måde. Man får en meget, meget, meget bedre teknik af det. Sådan, så tager du den. Tidligere talenttræner for AGF, Hans Petersen, som vi inviterede med til Odder, er begejstret for M-Station. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Der er rigtig mange muligheder i dem. Vi har haft dem i 3/4 år på det gymnasium, Langkær Gymnasium, hvor jeg underviser i fodbold, og eleverne er enormt glade for dem. Det er klart, I kan ikke de første gang, I prøver. I skal bare øve jer i det. Er det en revolution, der på vej? Ja, det kan man godt sige. Og hvis man udnytter alle de muligheder, der er i den, så er den... Den er bare så god, synes jeg.